God aften. Vi har modtaget et par opkald fra de underboede, der siger, der var en del på styr heroppefra. Jeg vil egentlig bare gerne tjekke, om alt var, som det skulle være. Nå, jamen alt er fint. Sikker? Ja, helt bestemt. Alt er fint. Okay så, men ikke mere alarm nu, det er sent. Selvfølgelig. Var der andet? Ja, fortsat god aften. Det går ikke det her! Nej, ikke hvis du ikke slapper af. Hvordan kan du være så rolig? Jeg troede politiet bad om at være stille. Hun kommer ikke ind. Hun vil ikke se dig. Jeg synes du ikke, hun overdriver lidt. Du slog hende! Vi skal jo af med det på en eller anden måde. Det! Har du en bedre idé? Ja. Vi forklarer det til politiet. Er du sindssyg? Det er dig, der er sindssyg! Det vil ødelægge vores liv, Fie. Man ligger, som man har ret. Vi er nødt til at gøre noget med den telefon. Hvad vil du gøre? Tag den. Du er sindssyg. Hvad nu hvis det er noget vigtigt? Vigtigt? Ja. Du må kraftedeme tage dig sammen, Fie. Hvad fanden laver du? Åh, for helvede! Stop! Finder du ud af noget? Ja, vi er nødt til at krybe til korset. Vi er ikke nødt til noget. Vi er voksne, logisk tænkende mennesker. Præcis! Der er intet logisk ved det her. Der er intet logisk ved at smide hele sit liv væk. Jeg kan det ikke mere! Tag nu sammen, Fie. Hvad fanden skal vi gøre? Ja, først og fremmest, så skal det ud af lejligheden. Det kan man ikke sige. Det kan du ikke, Charlotte. Slap nu af for helvede, Fie. Fie! Du bestemmer ikke over mig. Er du med? Fie, for fanden! Læg nu på! Vi er nødt til at få det væk. Det er en ham, Charlotte. Han er død. Det er et lig. Okay. Okay, okay. Han skal ud. Lige skal ud. Hvem var det, der ringede? Det aner jeg ikke. Hvordan gør vi? Jeg henter en affaldssæk, så tager vi min bil og smider det ud i havnen. Hey, du er nødt til at tage dig sammen nu. Du kan græde bagefter. Lige nu er vi nødt til at gøre det her. Hurtigt.
Hvad nu, hvis nogen finder ham? Finder I den tungt at smide sækken, så det bliver på bunden? Hvad med hans mor? Seriøs, Fie, du må græde alt, hvad du vil om 2 timer. Men lige nu er vi nødt til at gøre det her. Vi er nødt til at sige det til politiet. Fie, lyt til mig. Det var ikke din skyld. Han var farlig. Du har gjort samfundet en tjeneste. Så er du stærk nu. Hjælper mig. Kom så.